Hej. Nej, ikke. Nej, har vi... Skal jeg sige, må jeg sige hej? Ja, men du kan godt prøve. Hej, ven. Hej, det er bare mig. Ja, det er bare mig. Rolig, Biggie. Hej. Hej. På med selen. Kan du ikke lige starte med at fortælle, hvad hedder du, hvor gammel er du, og hvad længe du? Jo, gerne. Jeg hedder Claus, det ved du jo. Jeg er heldigvis kun 47 år. kun? Og så er jeg til dagligt er jeg endnu købmand i Kvickly. Nå, er du der? Ja. Indtil 1. november, så har jeg fået noget. Hvad skal du lave? Jeg skal ind og være forebyggelseskonsulent i Nyheds Fond. Nej, er det rigtigt? Ja, fandme så. Hvorfor? Jamen, jeg har jo det sidste halvanden år arbejdet som frivillig i Nyheds Fond. Som super frivillig. Ja. Det har været vanvittigt spændende. Vi arbejder på et projekt, der hedder Sammenkogt Mad med Mere. Ja. Et tilbud, der har været til folk, der dyrker chemsex. Mænd, der dyrker chemsex. Mænd, der har sex med mænd på stoffer. Du er selv homoseksuel? Ja, det er jeg i hvert fald. Hvor lang tid har du vidst, du var homoseksuel? Siden jeg var 15. Siden du var 15? Ja, jeg kan huske... Det må da have været en hård tid dengang, altså hvis vi spoler sådan... Nej. Altså, var det ikke? Nej, jeg har faktisk været heldig. Jeg søgte et job i købmanden i Roleje. Strandkøbmanden oppe i Roleje. Der var jeg til jobsamtale hos en, der hed Flemming. Ja. Han var bornholmer. Og siger til mig, hvad kan du bedst lide? Mand med eller uden skæg? Og jeg kiggede på ham og tænkte, det ved jeg ikke, sagde jeg. Og det vidste jeg ikke dengang, for dengang havde jeg aldrig nogensinde kysset på en frø. Så jeg anede ikke, hvad han mente med det. Men vi begyndte at hænge lidt ud, og jeg blev slæbt med ind i byen, og blev faktisk slæbt herind til København, hvor jeg mødte to pæne drenge. Ja. Steven og Henrik hedder de. Steven og Henrik, ja. Og vi festede derhjemme og blev det halvfulde, og så siger Steven sådan helt, vil du ikke med ind og ligge? Okay. Jo, det vil jeg gerne. Er det rigtigt? Ja. Så jeg gik med Steven ind, og så kom Henrik hjem næste morgen, og alt var godt. Og jeg havde faktisk haft en rigtig, rigtig god oplevelse. Mm-hmm. Så jeg gik på pagen dagen efter. Gjorde du det? Ja. Og så gik jeg sgu med hjem også der. Hvad med familie? Altså, jeg har en meget, meget, meget lille familie. Og på det tidspunkt havde jeg en mor. Det har jeg et sted eller andet ude i det store danske land nok stadig, men jeg ser hende ikke. Men det var faktisk sådan, at jeg blev inviteret til jul hjemme hos Steven og Henrik. Og min måde at fortælle min mor på, at jeg var til mænd, det var, at jeg ikke kom hjem til jul i år. Fordi jeg skulle holde jul sammen med Steven og Henrik. Ja, det var det faktisk. Hvad sagde hun? Hun var meget dramatisk og brød ud i grådet. Og nej. Nu får jeg ikke nogen børnebørn. Okay. det kan være, at der er nogle andre, der kan hjælpe med det, fordi jeg havde på det tidspunkt 3 søskende, så må ikke, at det kunne lade sig gøre. Jeg sprang også ud over for min oldemor, som er en meget, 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 meget klog gammel dame, og hun kiggede på mig og sagde, bare du er glad. Ja, altså, jeg har jo selvfølgelig mødt noget modstand og noget mobning. Jeg blev kaldt Femi Claus i skolen, killing af mine søskende. Så jeg mødte en masse modstand, men ikke noget, der overhovedet har ødelagt. Ikke det. Men vi var jo ude at holde et lille oplæg, eller hvad man skal sige, var i et panel under Pride Week den her uge, hvor at du læser en lille tekst, som jeg blev enormt rørt af. Fordi mange af de ting anede jeg slet ikke. Er det noget, du taler om offentligt? Det er noget, jeg har lært at tale om. Det er ikke noget, jeg altid har talt om. Hvis vi skal korte det ned og gøre det lidt forståeligt, så handlede det om, at jeg åben fortæller omkring, at jeg kommer fra en meget, meget voldelig barndom, hvor der ikke var kærlighed, men der var ren vold. Og så fortæller jeg, at jeg er chemsex-misbrug. Ja. Og når du spørger, hvad chemsex-misbrug er, så er det, at jeg var ude i et misbrug, alvorlig misbrug af stoffer. Og dyrkede sex kun på stoffer. Altså, er sex så dårligt, at du skal tage stoffer? Nej. Jeg startede med at tage stoffer for mange, mange år siden. 25 år siden, der startede jeg med at tage noget amfetamin og en ecstasy og gnaskede noget af den slags. Så for nogle år tilbage, der mødte jeg et stof, der hedder crystal meth. Crystal meth er sindssygt stærkt og vanedannende. Ja. Det mødte jeg i forbindelse med noget sex. Når man tager crystal meth og har sex samtidig, så oplever du en
du oplever, at du kan alt og eksperimenterer med alt og alle. I det? Altså, der er ikke nogen grænser for, hvor meget eller hvor mange man er sammen med, eller hvem det er, eller... Altså, der, det er virkelig det er voldsomt, men også samtidig spændende. Hvor, har det ødelagt meget for dig? Sindssygt. Kan du prøve at forklare, hvad er det? Altså, hvad er det for nogle ting? Jeg kan godt forestille mig det, men der er mennesker derude, der bruger det her job. Det, altså, det har sine egne små ikoner for, at det her, det er en kæmpe sexfest, hvor vi tager crystal, og så er det lige sådan en lille snibbold krystal ting, der er en diamant. Så det findes all over. Det er enormt voldsomt. Og det betyder så, at når du kommer til den her fest, altså, så tager vi stoffer og bare knaller løs? Yes, fuldstændig. Okay. Ja, ja. Og ind og ud. Altså, det er sådan en rulledør, skulle jeg sige. Det er sådan en dør, hvor man bare... Ikke? Mm. Ja, den ene afløser den anden. Man oplever rigtig, rigtig tit, at der er nogen, der ligger med en telefon i hånden og grinder videre, mens at man simpelthen ligger og bliver bollet. fordi nu skal man... Altså, fordi man er godt klar over, at ham her er færdig om lidt, ikke? Så man lige er videre på telefonen her, fordi hvad nu bagefter? Det kan jeg slet ikke begribe. Nej. Hvad fanden er det, man bare sådan bliver af... Jeg ved godt, det er stoffet, men er det også... Det er stoffet, der gør afhængigheden. Den tænder noget fuldstændig seksuelt i det. Altså, når du enten man ryger det, enten på sådan en glaspipe, ja. Eller så slammer man det, kalder man det. Man fikser. Nej, det gjorde du ikke, vel? Jo, det gjorde. Vi skal faktisk ikke bruge ordet slamme, fordi det er sådan noget, bøsserne har fundet på for at gøre det en lille smule mere fint, ikke? Slammer du? Nå, prøv lige at høre, hvis jeg kunne spørge dig. Stikker du dig selv med en nål, eller junker du den fuldstændig, ikke? Det vil man ikke synes er specielt fedt. Så man på den måde gør det en lille smule pænere. For at legitimere, at man... Jeg bruger ikke crystal meth. Jeg ryger lidt tina en gang imellem, men ja. Er det ikke også et eller andet med, at nogle stoffer gør sexen bedre, hvor mennesker siger, det her, det er bare vidunderdrug, når det er, du skal have sex. Jo. Og det er crystal meth. Så. Det er crystal meth til at starte med. Okay. Ja. Der er en bagside af medaljen. Der er helt klart, der er en kæmpe bagside af crystal meth. Og den mødte jeg meget, meget hårdt. Jeg mistede mit arbejde. Ja. Jeg lånte alle steder, jeg kunne låne, og skylder i dag næsten 1 million væk. På stoffer? Yes. På grund af stoffer? På grund af stoffer. Så du mistede faktisk alt? Jeg mistede alt. Mm. Jeg mistede alle mine venner. Jeg var simpelthen så psykotisk, så jeg rendte rundt og troede, at jeg blev forfulgt af politiet. Jeg blev jagtet. Jeg lavede ruter, så jeg kunne undgå at blive anholdt. Jeg havde bedt til lov, og det var Crystal Meth, der gjorde det. At du bare fuldstændig havde koblet af? Jeg anede ikke, hvad der var virkelighed og... Ikke virkelig affektion. Det gik fuldstændig ud i et. Det er sådan helt, helt typisk forløb for crystal meth bruger. Man starter i det små, så bygger man op, og så bliver det sådan helt psykotisk. Og så udvikler man de her ting her. Jeg troede jo, at der var ting, der groede inde i mine hænder. Jeg troede, der var ting, der groede i min væg. Jeg havde 4 forskellige rotteeksperter ude, fordi jeg troede, jeg havde rotter i lejligheden. Jeg bor på 3. sal. Jeg prøvede at begå selvmord flere gange. Og selvfølgelig ikke med den hensigt, at det egentlig det var det, jeg ville, men sådan en råb om, at jeg har brug for hjælp. Ja. Jeg husker en gang, hvor jeg tog sådan en rute, hvor jeg prøvede at... Altså, jeg var helt sikker på, at der var nogen efter mig. Så jeg tog en taxa hjemmefra op til Nørreport station. Så tog jeg fra Nørreport station toget ind til Dybelsbro station, så ville jeg hoppe ud fra Dybelsbro station. Fordi jeg engang oplevede noget, der gjorde. Så tænkte jeg, det kan jeg også gøre. Så står jeg faktisk på kanten op af gelænderet, og sådan her, altså, og har lige løftet fødderne op, og tænker, okay, nu gør jeg, og så kommer politiet rundt hjørnet, og så tænker jeg, nu er de efter mig igen. Så jeg skynder mig at løbe over, så er der et busstopsted i dag, over på den anden side. Løber rundt hjørnet, hopper på et af, ned til Kongens Nytorv her, tager 350S hjem, og løber op ad min bagindgang, og gemmer mig. Shit. Men der var jeg fuldstændig klar til, at nu skulle jeg ikke være mere, for jeg kunne simpelthen brumme det ind i mig. Lad os lige... Du er clean i dag, ikke? Fuldstændig. Og hvor lang tid har du været clean? Flere år. Over 2 år. Okay. Hvad er det, der har måske udløst, at du har haft det her ekstreme behov for at bare være så påvirket af stof i så høj en grad? Altså, så høj en grad var stoffet, der gjorde, at jeg blev det. Og altså, jeg kommer fra den her voldsramte barndom, og ikke havde kærlighed. Mm. Jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at modtage og blive elsket, og har altid haft svært ved at skulle finde en kæreste. Fordi hvis man sagde til mig, at jeg elsker dig, så sugede jeg det ind til mig og næsten ud alt.
alt saft ud af mennesket. Altså, så var det sådan den her ting, lad mig komme ud herfra, ikke? Så fik jeg HIV for nogle år tilbage, altså mange år siden, 15 år siden cirka, blev jeg konstateret HIV-positiv. Og jeg siger ikke, det er det, der gjorde det. Jeg ved præcis, hvornår det skete, og jeg ved præcis, hvem det var. Gør du det? Ja, det gør jeg. Og jeg bebrejder ikke vedkommende. Vedkommende er jeg ikke mere i dag. Han er død af AIDS. Men det var et valg, jeg selv traf i den situation. Jeg sagde ja. Du vidste godt, at vedkommende... Jeg vidste ikke, at han var HIV-positiv. Men jeg sagde ja til ikke at have beskyttet sex. Men hvordan er det så i dag? Altså, så AIDS gjorde, altså det du blev HIV eller fik HIV. Fordi AIDS er jo først, når det er i udbrud, AIDS, og HIV er jo... Ja. At, når altså, du er, at du er smittet. Ja. Altså, ja. Så det er jo også bare for at sige, at der er jo stor forskel, ikke? Ja, og så begge dele kan jo behandles i dag. Hvad gjorde du, da du så fik den her besked, at nu har du HIV, og du tænkte, fuck, fordi du har jo brugt så mange år af dit liv på, og faktisk, nu siger jeg det meget hårdt, men... Et eller andet sted at gøre selvskade på dig selv, gør dig selv ondt, og så får du noget, som er så ekstremt og så skræmmende, og så dengang stadigvæk relativt nyt, vil jeg sige. Det var relativt nyt, ja, fordi man fik jo ikke en pille fra start af. Nej. Så det, der sker, eller det, der skete for mig dengang, det var, at jeg lukkede jo af for alt, hvad der hedder sex på et tidspunkt. Så havde jeg ikke sex, fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle gøre det. Du har jo i hvert fald masser af livserfaring. Det må man sige. Som altså, jo selvfølgelig også gør det jo helt oplagt, at du skal arbejde inden for AIDS-fonden, og nemlig at være en formidler og konsulent inden for det her felt. Ikke? Du ved, hvad det er. Jeg ved, hvad det er. Jeg og ved, du kender tegnene. Og jeg forstår folk, der kommer ind og siger, prøv at høre, jeg dykker chemsex. Jeg har sex på stoffer. Jeg er bange for det så overhold. Kan I hjælpe mig? Ja, det kan vi faktisk godt. Hvordan er det at være helt positiv? Jamen, min historie er sådan og sådan, så jeg synes, det er vigtigt at fortælle om det. Og jeg tænker, at jeg kan gøre en forskel ved, at folk kan afspejle sig noget af det. Mm. Okay, cool. Ja. Jeg møder en, der er lige. Ja. Fortryder du noget? Jeg ved ikke, om det er et dumt spørgsmål, men altså... Nej, det er ikke et dumt spørgsmål. Jeg fortryder, at der har været år i mit liv, hvor jeg har mistet fornemmelsen af, hvad der foregik omkring mig. Jeg mistede noget familie, som jeg egentlig ikke oplevede, at jeg mistede, da det skete, som der først gik op for mig senere. Det fortryder jeg. Jeg fortryder ikke... jeg kan ikke gøre ved, at jeg blev helt positiv. Mm. Sådan er det. Jeg har lært at leve med det, og jeg har lært at oprejse pande og sige, prøv at høre her. Det er sådan, det er. Det kan jeg ikke ændre på. Jeg kan ikke ændre på, at jeg har været stofmisbruger. Jeg kan gøre noget ved det ved at tale om det, og prøve at hjælpe andre til at være med at gøre de samme fejl som mig. Har du så nogle gode mennesker omkring dig? Fordi lad os snakke om gode, fordi hold nu op for fordi helvede. Fordi du må også have nogle gode ting i dit liv, tænker jeg. Det har jeg også. Prøv at høre. Jeg har, der er ikke mange, men jeg har nogle vanvittigt gode minder, som jeg elsker alt på jorden, som jeg holder rigtig meget af. Jeg har min mamma skønne fætter og hans mand og hele den familie. Jeg er blevet onkel også, og jeg er vildt stolt af det. Ja. Og blev bonusonkel også, og det er jeg sindssygt glad for. Og dem elsker jeg alt på jorden, og har fundet en masse kærlighed i livet igen. Så har jeg min helt fantastiske kæreste, Mohammed, som jeg elsker alt på jorden. Har du kæreste nu? Ja, for helvede. Han er vanvittigt kærlig, og jeg har lært at modtage kærligheden og det at blive elsket. Vi har et rigtig, rigtig sundt forhold. Jeg er for første gang nogensinde helt tryg ved at være i det. Så lige nu er jeg et sindssygt godt sted i mit liv. Og så er også være stolt af dig selv, tænker mega. Jeg. Er det ikke? Jo. Altså, er det ikke også lidt den der med, shit, I fucking made it? Er det det? Altså sådan, præcis, I did it. Altså. Ja. Savner du at danse? Jeg savner at komme ud og mærke, hvor der er liv. Jo, jeg savner at komme ud og danse. Svaret er ja. Hvad er dit yndlingsord? Det er måske mit yndlingsord. Jeg bruger noget, der hedder Carla Hågensen. Carla Hågensen? Come on, Carla Hågensen. Kan være sådan noget. En Carla Hågensen har fået sådan et begreb for noget. At være en Carla Hågensen. Så Carla Hågensen er et rigtig godt ord. Hvad er dit yndlingsskældsord? Møgmakron. Møgmakron? Ja. Hvis du havde et godt råd til folk, der
derude, hvad ville det så være? Jeg tror, det er vigtigt, at man nogle gange lader være med at være et offer. Mm. On that note? Vi gør det ikke. Nej. Fornøjelse, Claus. Kan du passe og på dig selv? Og god til jer to. Ja. Der var helt ro på dem. Ja, ja, men han, ja. Han skal altid lige... Og når du går, så råber og skriger han også. Så er han også klar. Ja, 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 men altså... Vi ses, søde dig. Vi ses, min tak skat. For tak for ja, det. Ja. Vi ses. Der var den. Vi ses. Biggie.